Syng med Sigurd. Hvor smiler fager den danske kyst. Sådan skriver Nobelpristageren Johannes V. Jensen i sin fine Danmarkssang. Og det er en smuk fædrelandssang, hvor i han beskriver den danske natur som en venlig kvinde. Og ikke mindst minder han os om, at vi skal sætte pris på vores historiske rødder. Den kommer her. Hvor smiler fager den danske kyst og breder favnen når solklar bølge og sommer skyer og skib med lyst står sundet ind i hinandens følge og krumper luder ved Sjællands port mod hvide skuder hvor lyst hvor stort. Mod søen stundet vores sjæl til form, men bølgen brød med en røst derude, som vindens rislen i Danmarks korn, der vendte vangen på ny sin skude. Den grønne æger på Sjællands bryst, hvor smiler fager den danske kyst. Den danske mark i en bølgen går, som åndedræt af en venlig kvinde. Sødt gynger byggen sit silke hår, og ruen ånder med sol i sinde. Og vinden iler til videns bryst, hvor fager smiler den danske kyst. Der driver høduft med krydret vind, igennem engen en å sig slynger, og lærken ringer skær sommer ind, mens vilde blomster ved grøften gynger. Grav høje kroner det grønne land, hvor skønt fortoner sig sø og strand. Alvorligt taler ved alfarvej, med grønsvær tækket de gamle skrave. Henfarne slægter for glem dem ej, i arv de gav dig en ædel gave. Henfarne slægter i landets marv, sig ej fornægter bevar dit arv. Hvad hånden former er åndens spor, med flint har oldbunden tømret kriget. Hver spån du finder i Danmarks jord, er sjæl af den, der har bygget riget. Vil selv du fatte dit væsens rod, skøn på de skatte de efterlod. Men du der søgte mod fremmed strand, de gamle lig som mod søen stod ned. Hver gang du genser det gamle land, skal sande her blive dit hjerte bundet. Til dybe minder og gammel akt, og milde kvinder, hvor har de magt. Det er altså en flot sang. Ja. Men Eskild, det er jo... Der er mange ord, der kan være lidt svære at forstå. For eksempel det der i titlen, hvor smiler fager. Hvad betyder det? Ja, fager er et gammelt ord for smukt. Altså, se hvor smukt den danske kyst smiler. Nå, smuk, ligesom en smuk kvinde. Nå. Og hvad med det der med den der luder? Altså Kronborg luder? Ja, det har intet med en kvinde at gøre. Okay. Luder betyder helle. Det handler om de gamle vægge i Kronborg. Det er jo gammelt slot, som står op ved Helsingør, og væggene de hælder lidt. De er lidt. Og det er skæver. Det betyder? Ja. Okay. Det har jeg faktisk aldrig forstået. Nej. Og hvad så er det hen mod slutningen? Så er der noget med lig, altså nogle gamle lig. Ja, de gamle lig, det altså betyder lidt, ikke. Er det lidt creepy? Jo, men det betyder altså ikke lige. Det betyder ligesom de gamle, der stundede mod søen, altså som længtes mod havet. Sådan kan vi også længes efter at rejse ud i verden, og længes efter at komme hjem til Danmark igen. Ja. Han kunne altså noget. Ja, Johannes V. Jensen er fantastisk. Johannes V. Jensen. Han kan noget med ord. Ja.
Men nu gik han jo også på Viborg Katedralskole. Ja, hvem altså, gik også der? Ja, det gjorde du. Ja. Og jeg. Ja. Hvad med dig, Mikkel?